tilskuere præsenteret. Nu gælder det altså de 5 finaledanse, cha-cha-cha, samba, rumba, paso doble og jive. Efter hver dans skal dommerne komme med deres bedømmelse, og nu gælder det ikke om at give krydser, nu gælder det om at placere dem fra nummer 1 til 6 i hver eneste dans. Den, der vinder flest danse, er også verdensmesteren 1992. SOS Mio hed melodien til denne cha-cha-cha, og nu skal præstationerne så omsættes til placeringer. De 7 dommere, der kommer fra Schweiz, Tyskland, Belgien, USA, Danmark, Norge og Skotland, giver hvert par sin placering. Og man starter med par nummer 1, Paul Green Can Rufus. Man kan se her en 3. plads, nok en 3. plads, og så 3. plads, 3. plads. Her den danske dommer med en 4. plads, så en 3. plads, og endelig en 3. plads mere. Altså majoritet af 3. pladser til australierne Green og Rufus. Og så kommer Toft og Tornsberg. 1. plads, 2. plads, 1. plads, 1. plads, 1. plads, 1. plads og 2. plads fra Donnie Burns, den skotske dommer yderst til højre. Ham, som mange danskere på forhånd frygtede, ville dømme de 2 danskere ned. Det har der faktisk været talt en del om op til mesterskabet. 3. par, der skal bedømmes, er altså her John Burns, Jane Littleton. Og deres placeringer er 4, 5 og 6. Og så det andet engelske par, par nummer 16, Mark Lunn og Karen Hardy. Og de får en enkelt 3. plads og ellers 5. og 6. pladser. Og så til Toft og Tornsbergs udfordrere, nemlig Paul Killick og Inga Haas. Til dem bliver der 2 1. pladser, nemlig fra den tyske og fra den skotske dommer, og så 5 2. pladser fra de øvrige. Dermed er de på 2. pladsen i første dans cha-cha-cha. Og endelig sidste karakterer selvfølgelig til hollænderne Jan og Mirjam Zweisen. De får 3 4. pladser, 2 5. pladser og 2 6. pladser. Og så skal man til at regne, eller det der hedder skætebjerne. Det er en lang matematisk proces, men det er noget om, at man tæller frem til flest placeringer, flest bedste placeringer. Og i hvert tilfælde placerer det disse markeringer de 2 hollændere på 4. pladsen i denne dans. Så går det videre med samba. Melodien er Sandia Luna, og proceduren er den samme. 2 minutters hård dans, og derefter votering. I billedet Vibeke Toft
Hun, der var så skuffet efter sidste års andenplads, her ser hun mere fortrøstningsfuld ud. Og så til dommervurderingen. Vi har indskrænket den her til karaktererne til Toft og Tornsberg. De får også i sambagen 5 førstepladser og 2 andenpladser. Og det er fra den amerikanske og den skotske dommer. Og det er de godt tilfredse med, tilskuerne fra Aarhus Sportsdanserforening. Og så bliver der 5 andenpladser og 2 førstepladser til Paul Killick og Inga Haas. Og dermed har Toft og Tornsberg også vundet anden dans. Tredje dans, altså rumbagen, hvor musikken er solo 2. Rumbaen er jo den dans, hvor kropssproget rigtig kommer til sin ret. Fem førstepladser og 2 andenpladser til Allan Tornsberg og Vibeke Toft på rumbagen, og med den 3-0-føring går de ind i Pasodoblen.
Spanish Gypsy Dance, 4 førstepladser til Toft og Tornsberg, 3 til tyskerne, og dermed vandt danskerne også 4. dans. Her er den sidste, Jive. Og nu har vi jo Toft og Tornsberg kontra Killick og Haas. Og den store forskel, Bjarne, det er vel, at de som par, danskerne, fungerer bedre end tyskerne. Ja, helt afgjort. I parret Paul Killick og Inga Haas er det Paul Killick, der helt klart er den dominerende, hvorimod der er langt bedre harmoni mellem Allan og Vibeke. Og det er altså noget, dommerne lægger utrolig meget vægt på. Demonstrerer de altså det, der i dansesproget hedder floorcraft, at de placerer sig centralt på gulvet. Ja, det er ikke alene placeret de centralt, men de bevæger sig også utrolig meget ude i alle hjørnerne, og får meget mere udbytte af den koreografi, som de på forhånd har lagt. Og der sluttede